Hvis vi vil have mere natur i Danmark, så kræver det et kæmpe politisk mod. Vi skal have en bindende biodiversitetslov, og ligesom i klimaloven, så skal Biodiversitetsrådet have en stor rolle, så der faktisk bliver lyttet til alt den forskning, der er derude. Samtidig så skal vi gøre det nemmere for private jordejere at omlægge til natur, så der skal være mere støtte, fordi vi har virkelig brug for mere fri natur. Vi har brug for flere nationalparker, hvor biodiversiteten kan florere. Danmark er jo det anden mest opdyrkede land i verden, og det synes jeg er helt vildt. Altså i Danmark, der fylder landbruget 60% af vores areal, og størstedelen det går til dyreproduktion og til dyrefoder. Derfor så skal vi have meget mindre animalsk produktion, vi skal have mere plads til naturen, og det betyder også, at vi i højere grad skal producere mad til mennesker og ikke til dyr. For mig så er biodiversitetskrisen lige så vigtig som klimakrisen. Vores biodiversitet den betyder helt vildt meget for, at vi har gode liv, for at vi kan producere de ting, vi også gerne vil, og for at vi faktisk kan få verden til at fungere på den måde, som vi gør lige nu. Og lige nu der ser vi en uddøning af biodiversiteten, der er så høj, at man kalder det den 6. masseuddøen. Det er jo virkelig skræmmende. Og samtidig så bliver vi ofte bedt om, at vi skal vælge mellem biodiversitet eller klima, men det er en meget falsk modsætning. Fordi hvis vi havde mere natur, hvis vi havde mere skov, så kunne vi også binde meget mere CO2. Hvis vi har mere vild natur, så kan der også være flere moser, lavbundsområder, der også binder CO2. Så i virkeligheden så hænger det hele sammen. Men summa summarum er, at biodiversitetskrisen er lige så vigtigt som klimakrisen.